Oplev den lette, hurtige og naturlige løbeoplevelse i Brooks Pure Flow 6, som jeg står med her. Det er en sko, som er lavet til, at du skal kunne mærke underlaget igennem skoen. Således, at du bedre kan korrigere din løbeteknik og få en oplevelse af et naturligt løb. Skoen er med 4 mm drop, en meget afrundet hæl og en meget fleksibel opbygning. Og det gør, at det er meget lettere at lande langt fremme på foden, der hvor den naturligt vil lande. Skoen er med en DNA LT-sål, som giver en rigtig fin støddæmpning og beskytter fødderne mod underlaget. Overdelen sidder tæt til foden, men lader samtidig foden arbejde frit og naturligt. Så er du på udkig efter en let sko, som giver en hurtig og lækker løbeoplevelse, så prøv at tage et kig på Brooks Pure Flow 6. Det er en favorit i løberen. Måske det også er det for dig. Vi ses.